Dybt inde i Burmas jungle patruljerer guerillasoldater fra den kashinske oprørshær deres ansvarsområde. Dette er Kachin-territorium, et område i den nordlige del af Burma på grænsen til Kina og Indien, der aldrig har været under regeringen eller de britiske koloniherres kontrol. Siden sidste sommer, da regeringen brød en 17 år lang våbenhvile, har 200 mand derfor bemandet kampstillingerne ved denne del af fronten. Men krigen har varet meget længere. De kristne kashiner har kæmpet for etnisk ligestilling og retten til selv at bestemme i mere end 50 år. Nu siger Burmas regering, at den vil skabe reformer og slutte fred, samtidig med at angrebene fortsætter langs fronten. Krigen har sørget for en lind strøm af krigsinvalider. Brugen af landminer er udbredt på begge sider, og på militærhospitalet i oprørernes hovedstad Leitha er en stor del af patienterne mineofre. Halvdelen har trådt på kashinernes egne miner. Men det er civilbefolkningen, der har leveret de største ofre. Omkring 60.000 mennesker langs fronten menes at være flygtet fra kampene og fra de burmesiske regeringssoldaters brutalitet. Mange befinder sig nu i flygtningelejre i Kia-kontrollerede områder i junglen eller i Kina. Det kan tage år, før de kan vende tilbage. During the walk, he heard that. If this guy collapse, just shoot it, and if someone run, just shoot it. They just said. Andre vil ikke vente og slutte sig til hæren eller til Kias landsbymilitser. De blev trænet i 2 måneder, og så blev de sluppet løs med våben. Og dermed fortsætter Burmas glemte krig på sit 52. år.